Mads, tab til Frederikshavn 5-2 her i weekenden. Har du et par ord til den kamp? Ja, de var bedre end os på alle parametre den kamp, der, så de vinder meget fortjent deroppe, synes jeg. I havde spillet en rimelig god kamp hjemme med Aalborg. Var det et helt andet hold, der tog afsted, eller hvor gik det galt henne? Nej, jeg synes bare ikke. Vi kommer dårligt ud, og vi formår aldrig at komme op i tempo. De ligger godt pres på os hele kampen, og vi formår aldrig at rigtig at komme ind i kampen, så det er virkelig helt det. Det var bare en af de kampe, hvor intet rigtig fungerede for os. Nu har I haft nogle dages pause her, hvor landsholdet er afsted. Hvad får man tiden til at gå med sådan i de dage her, hvor der ikke er kamp? Jamen, vi har startet med at have 3 dages fri, så mødte vi ind i går og havde en træning, og så i dag har vi et par træninger, og så får vi fri igen i morgen, og så kører vi på derfra efter. Nu har I lige haft besøg af TV2's Sportslab og lavet forskellige test. Der var blandt andet, hvem der havde det hårde skud. Jeg er nødt til at spørge, uden vi afslører alt for meget, hvordan føles det at blive sat på plads af Danny Hobbs? Nej, det er okay. Han har et godt skud, men jeg havde da håbet på, at jeg kunne slå ham. Der var så også speed til sidst, da løb Galbraith med prisen, kan vi godt sige. Hvad nummer blev du der? Jeg tror, jeg er en solid top 3. Det lyder godt. Rigtig god kamp på tirsdag. Tak for det her.